Ja, det er godt. AK, der løfter den op i løbebanen for Tingstedt. Tingstedt fra en spids. Øj, hvor er det godt lavet, Tingstedt. Der kommer til afslutningen på Hedvar. Sigurdarsson. Der sparker på Hedvald, der kun kan halvklar. Tingstedt på tværs. Kriljos lidt for nonchalant. Tingstedt kan lige spise den og fodre AK. Men Nissen ned i blokaden. Drachmann svæver den om i varet. Den er god. Magnus Jensen selvfølgelig med brystet. Og den bliver taget fra ham. Der er offside, eller så er der frispark. Der er i hvert fald det ene eller det andet, eller det tredje. Gul kort også til Magnus Jensen. Er det fordi, han vipper den ind med armen? Det kunne jo godt ske. Det kunne sagtens ske. For Horsens. Det der, det er et langt kast for Ludvig igen. Og der er AK! Den får han lige præcis ikke træf på. Men det ser godt ud herfra. Den er også god, den der. Stolpen tager fra. Og kig på tallene offensivt. Synes jeg da i hvert fald selv personligt. Der halter Horsens efter. Men det gør de ikke lige nu. Og de kommer altså frem af deres 38 mål, der er skåret på hovedstød. Kan være, der kommer en hovedstød chance her. Det gør der selvfølgelig. Oi! Det var tæt på. Oj, den er god. Den aflevering til Ludvig, der smider den ind på tværs, og Hedvald skal ud og redde den der. Redde den væk. Oj! De nærmer sig. Mosonda svæver den ind. Santos samler op. Men ja, han skal sparke hurtigt, fordi presset kommer bagfra. Kan være, der kommer ned her fra Hannesbo. Hannesbo over for Magnus Jensen. Hannesbo går selv. Øj! Rigtig fin mulighed, og for første gang. Øj, det er godt lavet af Ritter. Han regner fuldstændig ud, hvad der skal ske. Men AK i anden omgang. Og væk med det. Lagt den op på her, men han mister den alligevel. Kruse på kanten af feltet. Kruse! Hedvald holder den. Udmærket. Thomas Santos er helt fri. Og lige lidt også de tre point. Og ved godt, hvor vigtige de er. Kruse løfter den ind. Magnus Jensen kommer højt, selvfølgelig. AK sparker. Oj, det falder lige pludselig ned. Kast det der, fordi den lander lige i fødderne på Tingstedt, der går igennem. Tingstedt på tværs, og så kommer den, nej, det gør den ikke, Thomas Santos. Holder den lige præcis.